Den 10. til 12. november, der har vi kvindekonference her i Kolding. Det er et event på tværs af kirkeskel og på tværs af alder. Vi har en spændende række taler til jer. Vi har Ashley Lane fra USA, Lavanya Duas fra England og Johanna Cecilie fra Danmark. Og de er udfordret til at dele noget, der bliver relevant i vores hverdag, også efter konferencen. Vi glæder os til mega fed lovsang. Vi har workshops, hvor man kan gå lidt dybere og lidt lettere, alt efter hvad behovet er, så I kan bare glæde jer til fællesskab på kryds og tværs. Prisen den stiger den 22. oktober, så det er med at tilmelde sig inden der og få en god pris. Det kan du gøre inde på hjemmesiden, der hedder kvinderinetværk.dk. Og så husk at følge med inde på sociale medier, som er Instagram og Facebook, hvor vi løbende kommer til at lægge op omkring konkurrencer og konferencedetaljer mere i dybden. Det bliver mega fint. Tag jeres mor med, tag jeres datter med, tag jeres veninder med. Det bliver så godt. Vi glæder os til at se jer.